Ja. Men så fik jeg en oppustet palme med nødder på. Så nu er jeg glad. Tak, Palme. Før var jeg tit træt og deprimeret, men så fik jeg hæve-sænkebord. Nu har jeg det meget bedre. Tak, hæve-sænkebord. Anything you can do, I can do better. I can do anything better than you. Audition til Annie Get Your Gun, er det ikke her? Er det ikke? Nå. Før var jeg trött og deprimeret. Så fik jeg min lønseddel. Tak, skolelandskap.